Holland har valgt. Brød, som man har lavet, den holder vand. Og altid helt anderledes, når man snakker om tingene på taktik. Ah. Oh. Så kom Viber-spilleren bare anden gang. Ups, godt lavet. Smart, sagde Tomaj, der passerer. Drinka Duindam. Okay, den her anden version af målmandsdag er trygt korrekt. Ludwigsburg bagkæde. Med scoring fra Viola Leuchter. Ludwigsburg, det tidligere Bietigheim, som er systemer. Vigtige. Og Tjedøl, venstrefløjen også fra Ludwigsburg. Han kunne faktisk have været... Jeg har gået hele buen rundt, så der var Thomeyer, men jeg tysker det foran. Med ren Ludwigsburg, man har Jenny Berndt på højre fløj også, men det er... Champions League-finalen, maj måned. Jeg tror, der er et par danske klubber, der er glade for, at tyskerne skiftede navn. Så Esbjerg. Ej, han må altså. Ulla Leuter. Motorvej for Larissa Nusser. God aflevering fra Leuchter. Ja. Men ideen var rigtig, rigtig fin. Udnyttet af Emilie Berger. Ja, de kommer altså... Og god regning af filter. Man tænker trygt, de kommer med hollænderne. Døgndam stod også i vej. Den ramte foden på... Sammen med Bølk. Ej, en gammel spejl. God tysk boldomgang. Ja, der er en god rytme. Altså timing i angrebsspillet, hvornår den næste spiller skal komme i fart, får vi her. I nærheden af tidligere tiders niveau. Hauscher. Ja. Klassisk Zenit Schmidt. Der er startet. Som grisen omsætter i tysk køring på 6-5. Men hvis vi lige skal fortsætte lidt med Henrik Signell, det er godt spillet. Ja. Men det er jo løb uden bold. Som overløber simpelthen. Blandt andet Lærke Møllers Rus af Per Johansson. Du synes ikke, kunne jeg forstå, at han havde flyttet det hollandske landshold og gjort det så godt. Og vundet medaljer ved rigtig mange mesterskaber. Så han formåede jo ikke at spille Holland op i medaljerne. Så, og det er jo det. Med 5 mål på hjemmebane mod Skanderborg AGF. 7 af de 9 scoringer for gæsterne. En enkelt spiller, som... Ej, det er godt. Får vi lige det her. Det er altså godt tysk spil. Har kommet ind på fløjen. Ja, som bliver skadet eller melder fra, ja, så. På de hollandske meser. Signelle har været ude at fortælle, at han var meget chalkefærdig igen. Ja, han har haft en kort samtale med Stefan Poulmann og sagt... Ja, spændende, vil jeg sige. Og dækket af Hulstok. Og fortsætter deres glimrende offensive takter. Den her gang kommer der også udvisning til Malenstein. Tyske boldomgang. Som endnu et islet fra den danske liga. Sat i spil. Københavns Kim Molnar. Havløs Løj Sabing. Døgndam, hun bor i Bukarest, spiller for Rapid Bukarest. Ej, det bliver altså ikke helt afstemme, hvor tæt de skal på, hollandske. Senior Smith for en fejl. Stor kamp mod Norge, torsdags. Emilie Bølk. Så hele kampen mod, bortset fra begyndelsen, mod nordmændene, men de spiller altså en god gang håndbold.
Lad os fejle af Løgter. Godt at se. Åh, men det var jo også... Nu så fik jeg jo ikke meget spiltid, altså det var... Åh, en god redning af Filter. Opgave fra Bølk. Så er der jo pas i spil, det fløjter de også. Skridt. Sidder lige på ham. Åh, Dione Hauser, der var bud efter hjørnet. 9-9. Og et dejligt bredt kryds fra Nusser. Langt over, og så... Fint sat ind af Lina Grisels, der fortsat er en utrolig sikker straf. Og nede på den hollandske bænk, Inger Schmidt, også værker også er klar. God vinkel ellers til... På indvendig side, og så hopper hun over og lukker fuldstændig af. Ja, og så glemmer hollænderne altså at løbe hjem. Alexia Hauff. Til tysk føring på 11-9. Holman, Abing, Hauser, og de øvrige første valg. Det er hollandske overtalsspil. Kommer den måske her i stedet fra Dione Hauser. Men det var tålmodighed, selvom de ikke kommer igennem på... Han gør fejl. Det er en rigtig, rigtig god parade, Julia Benke. Som fjerner hele det hollandske midterforsvar. Forståelse med dem. Ja. Ting til bølge. Jeg skyder alt for tidligt. Ja. Det bliver med... En ny målmand i det hollandske målvogter, undskyld, i det hollandske mål. Jeg skal anden halvleg med Nusser, Schmidt og Hauser, som de tre bagspillere, altså Ingeløg Sabing. Til gengæld. Der er sko. Det er fint. For at spille videre. God takke fra Dione Hauser. Og jeg skulle til at sige... Husland skal finde en afslutningsmulighed. Den gik ikke hen. Godt fanget. Bringers. Og på den sidste aflevering finder Inger Schmidt Hagerty igen. Og der er på 12-12. Ja. God kombination. Med Hauser og Nusser. Om at komme i en semifinale. Venter formentlig mellemrundekampe mod både Danmark og Norge. Så starter man med at tabe i sin gruppe. Mod enten Holland eller Tyskland. Der vil jo komme vinder og en taber i den kamp. Ja, og den kommer vi til at se. Ah, det er godt. Altså, de får flyttet boldene til... Så kom der også noget fart og energi ind i tyskerne igen. 14-14. Og en bølge, som kom noget bredere. Og meget mere hollandsk rejsspil på den her side af pausen. Flere gange, de finder Hagerty. Engelsk rejsspil på mål. Det har vi fået i arenaen her. Over i hjørnet. En omklædt Anna Christensen. Og Sandra Toft i noget, der minder om civil. Dermed må vi antage, at Danmark lader sig... Vanskelig her i begyndelsen. Og med det mener jeg altså angreb ud af i banen. Den kommer Smits først på. Ja. Ja, det er lige ved, at chancen bare står i vejen.
Tyskland tilbage til den. Der er sådan en gennemgående figur omkring det hollandske kvindelandshold i nogle år efterhånden. Oj, det er godt. En god ring af Nysser. Og fart og krydsspil. Verdens mest uforudsigelige håndboldliga. Sønderjyske med klar sejr mod Skanderborg AGF. 32-25. Og udvisning til Haggerty. Ristels brændte. Og som blev kåret til turneringens bedste højreback, da der var U20-VM i sommer. Her så vi ser hun. Ja, jo. Altså. Ja, det foregår løbende. Jamen, det gør det jo. Åh. God fint af Engel. Og det er ikke sådan, at der er 4-5 spillere, der stopper på samme. Er de faktisk kommet til det her Golden League-stævne med den her for langt, den aflevering fra Grisens? Mange spillere over de 30. Er det godt dækket? De havde en gennemsnitsalder på næsten 32,5 i det norske OL-trup. Tyskland trækker lidt fra igen. Ja. Alina Grisens. Og der mangler de her unge spillere stadigvæk noget mod... Kom der en til fejl. Ja, der var venstre bak. Og Tyskland spiller godt. Stille og roligt lagt ind af Julia Benke. Og så tager Henrik Signal. Der kom skuddet. Og holder den. Og venter på de tyske parader. De falder. Så går. Der er en aftale for de kommende to sæsoner. Der er jo rigtig mange tyskere. Der er vist, undskyld, rigtig mange hollændere, der hvis ikke de har taget den direkte vej til Danmark, så er kommet ind i det tyske Bundesliga-system. Det er selvfølgelig også oplagt, når man tager geografien i mente. Her kommer der udvisning til Judith van der Helm. Oj. Okay, så bliver det da heller ikke mere uheldigt. Selvmål af Katharina Filter. Spiller det her overtal fint. Janne Berndt, plus 3 for Tyskland igen. Jamen, de har fået rytmen. En god times tid. Man kunne investere lige godt 100 norske kroner i en ståplads. Men vil man have bagdelen placeret i sædet, så bliver det ikke til aftenskamp. Ja, det er godt. Liga Kyne. Ja. Og de holder trykket i anden fasen. Senja Schmidt med... Det er rigtig godt hollandsk overtalsspil. Og scoring af Sara Dekker. Lundgang kommer tilbage i målet, men kan ikke forhindre Antje Dølle i at score. Og igen en god. Knytter nævne her. Så må vi konstatere oven på den her weekend, at det er tysk landshold, der har er i klar fremgang i forhold til de olympiske lege. Ja. Og så kommer med stor kraft igen. Holland hænger lidt på. Ja, det er jo hjulpet, at de har... Stor fejl af Kyne. Og Holland spiller godt. Det er godt, Gunnar Hauser. Han bare får presset spillet sådan over. Lige nu for de nye unge. Ja, så har vi set også i dag, der er stadigvæk forskel. Så er der begge mandskaber. Den fanger Sara Dekker. Abing venter på hjælp. Øj, var det godt fanget det der. Det er faktisk en dårlig aflevering. Lars Abing slipper videre. Men på Van Vettering hiver den op fra gulvet. Jo, men hun lægger den jo i det tomme rum. Så er ikke slut endnu. 23-25. Der kommer en udvisning.
Og I var det godt afleveret. Er hårdt presset. På vej mod jorden. Og så får han alligevel minutter og mål, så skal hentes til fra en hollandsk pas. Bølge igen. Afgør det. Og klasse. Tyskland tager for dem en god redning af filter. Der er også et tema om det er nu, hvor Norge skifter ud i deres landsholdsbesætning, at man skal, det skal også handle om Anna Christensen og et farvel til den norske landstræner for Tyskland. Tager en sejr på 27.